Post Werner op til talerstolen, før det begynder at regne igen. Værsgo. Og Tønnings græstæppe skulle skånes, så vil jeg sige, at Frederiksstad er et super godt valg. Frederiksstads placering lige opdateret dem, eller vil fordybe mig yderligere i sammen. Samarbejde på tværs af danske organisationer har præget overskrifterne. Samarbejde i grænseregionen